Hej, jeg hedder Liselund Lyngsø. Jeg er fremtidsforsker og partner i Future Navigator. Jeg glæder mig rigtig meget til den 3. juni og byde dig velkommen til at skabe fremtiden sammen med os. Altså, kunne du spotte fremtiden og forudsige nogle af de store tendenser, der kommer til at ske? Jamen, så kan du også begynde at handle på det nu. Du kan begynde at planlægge, du kan begynde at træne. Og det mener jeg jo er en helt uundværlig kompetence til morgendagens samfund, hvor det hele bare kommer til at gå rigtig stærkt. Så det glæder mig til at introducere dig til, og jeg tror, at du bliver bidt af en gal fremtidsforsker. Jeg har i hvert fald arbejdet med det i mange år og elsker det. Jeg synes, det er en fantastisk teknik til at udvikle og til også at argumentere for, hvorfor nogle ting er vigtige at handle på, og andet er mindre vigtigt at prioritere. For at du kan komme med, så adgangsbilletten, at du selv spotter en game changer eller en tendens, altså en eller anden udvikling, som du mener kommer til at ændre vores adfærd i den finansielle sektor. Og hvis jeg skal give dig et eksempel på et trendkort, så kan du se nedenfor her på siden, men det kunne være fra ord til billeder. Jeg så, at der er en kineser, der lige har skrevet en bog, bare med sådan nogle emotikoner, altså helt uden tekst, og jeg sad med min 5-årige datter, og efter en halv side, så forstod vi begge to, hvad den der bog gik ud på. Og jeg tænkte, jamen, nu kommer der jo det her visuelle sprog, som jo faktisk er globalt. Og så kunne man så skrive 2 linjer om, at næste generation, der kommer, jamen de er visuelle, og har spillet PlayStation og set film, og de nægter lange ordbeskrivelser. Det kunne så være et trendkort, og det skal du så male afsted til mig. Og husk, når det kommer til fremtiden, er der altså ingen, der kan tage fejl. Så jo vildere du tænker, jo mere ud af boksen, jo sjovere bliver det. Når vi så ses, så kan vi begynde at mappe og kortlægge, hvad er det for nogle tendenser, vi er sikre på, hvad er vi mindre sikre på, og hvor er det for stor indflydelse for den finansielle sektor, og hvad er det så, jeg skal gøre ved det. Jeg glæder mig rigtig meget til at hilse på dig, og husk, hvis vi alle sammen bidrager, så bliver det fælles kollektive resultat så meget mere fantastisk. Det tager bare 5 minutter. Glæder mig til at hilse på dig. Ses.